Hvis snoren er glat for enden, så den ikke ligesom kan binde sig selv, hvis den skulle blive viklet om barnets hals, så er den ikke farlig. Men hvis snoren nu slutter med en lukning, som her for eksempel, så vil den godt kunne binde sig selv rundt om barnets hals og dermed udgøre en kvalingsfare. Man vil derfor se meget legetøj, som rent faktisk bliver solgt på den her måde, hvor man måske umiddelbart som forældre tænker, sikkert er noget pjat. Jeg skynder mig at binde en knude, som et barn bedre kan holde ved snoren. Men problemet er bare, at når man får bundet sin knude, så har man lige pludselig noget, der faktisk kan medføre, at barnet kan blive kvalt, hvis det kan vikles om halsen på det.